Jeg hedder Amalie Therese, og jeg er 17 år gammel. Jeg blev faktisk opdaget som model, da jeg var 3 år gammel, inde i Englebørn, hvor jeg var børnemodel. Og så har jeg været i branchen siden. Da jeg var 14 år, der nåede jeg lige de 1,74, som man skal være for at være model. Og så spurgte et andet bureau, om jeg ville være voksenmodel der. Og det sagde jeg så ja til. Jamen, en normal dag, det er, at du kommer hen til sættet og spiser morgenmad, og så får du sat hår og lagt make op, og så efter det, så går man bare i gang med skydningen, og så kan du være der. Det er forskelligt, hvor lang tid det er, for nogle gange kan det være 8 timer, man er der, nogle gange kan det være 2 timer. Det kommer an på, hvor lang en sådan billedserie det er. Så. Det er virkelig en god oplevelse, at lige inden du går ind på podiet, altså lige inden du går ind på catwalken, det er en helt speciel følelse, at man har lige der. Virkelig det. Og når du går også på catwalken, det er også noget rigtig specielt. Man kan ikke forklare, hvordan det føles, fordi at se sådan alle fotograferne og alle dem, der sådan skal skrive om det i bladet og sådan noget, det er virkelig specielt. Stoffer og misbrug inden for modellet. Nu har der for eksempel lige været Fashion Week, Copenhagen Fashion Week, og der har der været rigtig mange sådan afterparties, og der tager folk meget stoffer. Jeg tager ikke selv stoffer, men jeg kender rigtig mange modeller, som tager stoffer, og fordi at det er et hårdt job, og du er tit alene. Hvis man for eksempel rejser, mange modeller, som rejser rigtig meget, de tager stoffer, fordi at du er alene og føler dig alene, og det er et hårdt job. Altså, det er ikke bare at stå på et billeder, det er rigtig hårdt. Så jeg tror mest det der med, at så kan du overvinde alting efter det. Mit syn inden for mode, det er meget anderledes end så mange andre modeller. Der er rigtig mange, som køber det tøj, som de går i, eller som får det tøj, som de har taget billeder med. Og sådan. Men jeg bruger meget sådan enkelt tøj. Jeg tror, at rigtig mange bliver påvirket af mode på grund af, at hvis der er en, der får noget, der er rigtig dyrt og flot, så vil den næste også gerne have det, der er dyrt og flot.